FC Koldens cheftræner Stefan Rudhenbæk er glad for landskampspausen, som kommer efter en hård periode. FC Kolden har haft en meget svær sæson i Bundesligaen, men i weekenden sejrede klubben over Leverkusen og forlod for første gang i meget, meget lang tid sidstepladsen i tabellen. Nu er der landskampspause, og dermed har cheftræner Stefan Rudhenbæk god tid til at arbejde med sin trup, og pausen kommer på et godt tidspunkt. Der har været mange pressede situationer for os i den seneste tid, så pausen kommer belejligt, siger Stefan Rudhenbæk ifølge klubbens hjemmeside. Han har allerede nu mærket, og stemningen er løftet efter sejren i weekenden. Det er mere behageligt at træne efter en god præstation, og det har man også mærket. Vi skal tage den positive atmosfære med os og fokusere op på Hoffenheim, som venter i næste uge, siger Stefan Rudhenbæk. FC Köln er lige nu på 17. pladsen, næst sidste pladsen, med 20 point, hvilket er 5 point mindre end Mainz og Wolfsburg på henholdsvis 16. og 17. pladsen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FN.